Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til noget mere til Rrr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 
endnu en gang. Lad os bare gøre det. Ja. Lad os bare gøre det. Okay, okay. Den kommer der, den kommer der. Er den der, eller hvad? Ja, den er totalt, mand. Åh, hvad er det for noget? Det var dig. Hvad for noget? I don't know. Skal vi nakke de her små nogen først, eller hvad? Det tror jeg. I don't fucking know. Jeg skyder bare, altså. Fuck, man. My clicks, man, my clicks. You're the fucking clicks. Oh, du har sgu da mistet meget liv, man. Oh, that's fix it. Ah! Oh! Fuck, man. Okay, hvis man bare skyder på væggen, så sker der ikke noget. Nej, præcis. Man skal ramme deres mund. På munden og den der, eller øjnene. Oh. Vi tager den, Ah! Oh, fuck, det går næste der. Oh, nu brækker den så også. Der er taget en total nu. Vi har den. Piraten. Oh! Oh! Steven! Oj! Jeg troede lige, det var et eller andet extremeness, altså. Skal vi så mine den ind her, hva'? What? No! Okay. Fik du den der ponehammer der? Ja, nu skal vi op og, hvad hedder det, beskytte vores base mod det der spread der. Jeg sparer til at portere op, så. Ja. Spread, siger du? Ja, yeah, der er kommet noget nyt world gen nu. Okay. Et eller andet hammer, siger du? Du burde meget gerne have fået en hammer. Fordi ellers så kan vi ikke rigtig... Nå, okay, jeg... Jeg har fået en et eller andet assault rifle. Jeg fik en hammer. Wow. Hvad gør den hammer så? Du kan lige læse, sådan et publikum også kan læse. Okay, hvor har vi den? Der. Ponehammer. Strong enough to destroy demon altars. Wow, det er nice. Ja, og det er ikke, altså det er endnu mere nice end det lyder, fordi så når man gør det, så kommer der nye ores rundt omkring, som er endnu bedre end dem, vi har nu. Okay, det lyder rimelig crazy. Men den får vi kun en af, eller hvad? Den er der kun en af. Okay, så det er ikke sådan, at vi kan spawne... Død. Nej, det tror jeg ikke. Det er jeg ikke sikker på, nej. Okay. Nej, jeg fik en Hurtful Clockwork Soul Rifle, der skal 21 damage. Og så men prøv at se, hvordan den skyder. Det med det. Prøv at se, hvordan den skyder. Åh, oh, nice. Ja, det er sådan en crazy. Men vi skal sådan lige bestemme, fordi det er sådan rimelig symmetrisk i forhold til starten. Som også er der, hvor vi har huset, men ja. Det burde... Jeg kan så ikke lige huske, om det er fuldstændig... hvad hedder sådan noget... Det er sgu da et nyt map, det der. Er det? Ja. Jeg kan ikke se det, fordi det er mørkt. Ah, det var sådan en eller anden underlig... What? Nå, en Wraith? Nå, det er også en ny mob. Den kan gå igennem væg og sådan noget. Det er ikke så fedt. Den der er... Måske vente til det var dag med at gøre det her. Nej, hvad snakker du om? Nej. Jeg kan ikke se noget af det, med der er din skærm, ikke? Wow, hvad fanden er det med? Morgen Nickabite. Morgen Nickabite, eller hvad siger du? Står der Angry Nimbus og sådan noget. Angry Nickabite, altså. Det er det, man ikke har, altså. Gotta get that Nickabite. Endnu større øje, det der. Så er det, what the cracksen, altså... What? No. What? Nej, ikke den der igen. Pas på. Nå, jeg skal lige samle min imp også, man. Skræd, altså. Fik jeg lens? Okay. Jeg tager tilbage i spacen, altså. Don't give a shit about that.
Nå, men de kan sagtens komme ind igennem vores base også. Ja, jamen, altså det... Men det er noget med, at vi skal placere en masse solsikker og sådan noget, fordi at det her, det der spread, det er åbenbart ikke... Oh shit, en solsikker! Det står der allerede herovre, jo. Ja. Så er det ikke nogen problem. Det er også noget med, at hvis man laver sådan et... det der spread, det er random. Ligesom græsset i... ligesom græsset i Minecraft kan hoppe sådan... Ikke bare sådan mere et felt, men nogle gange så kan det også bare sådan hoppe sådan underligt random ned og sådan noget, hvor man ikke ved at regne med, at det kan sprede sig og sådan noget. Men hvis vi gør sådan her... Så bare bygger sådan her tre felter hele vejen rundt om vores base, så kan det ikke sprede sig. Men det kan det ikke komme i vores bygning? Jo jo. Og hvad skal jeg tage, hvis det kommer i vores bygning? Bad stuff, I don't know man. Men det spreder sig. Nej, det tror jeg sgu ikke. Ikke i mit bygning. Det tror jeg sgu ikke. Ja, se ham, der blev radioaktivt brændt ihjel, ikke? Altså... What? Jamen, altså, bare fordi du ikke tror på det, er det ikke ens betydende med, at det ikke sker, vel? Altså... Ja, det sker. Der sker ikke noget der, altså. Hvor mistet over til verden? Der sker ikke noget. Jamen, bare fordi du ikke... Bare fordi du er action-packed, det er ikke ens betydende med, at jeg laver svampesauce til dig. Du skal nemlig ikke komme her og kalde mig svampesauce. De vil bare se pulver, altså. Jo. Jo. Skal vi ned og flække demoner, altså, eller hvad? Hvad skal vi ens flække, eller hvad siger du? Demoner, altså. Ja, flækken. Ja, på mit flyvende tæppe, med min lille blå loppe, så flækker vi alt. Noget helt nyt flæk. Et helt nyt super eftertragtet flæk. Det sagde så knæk. Skal vi ned her. Det var så flækigt. Vi skal ned her. Er det her? What? Hvor var det, sagde du nede her? Det var hernede, vi var før, vi skulle ned og hente Demon eller så det der. Var det der? Ja. Nå, det kunne jeg sgu ikke lige... Det var også blevet dækket til det der Apple med et eller andet. Og det til Froggy Rocky, altså. What? Ja, skide godt, mand! Det er godt, du skal dække det, og så falde ned og dør, ikke? Det er skide godt. Jeg har fået meget mere liv i de der corruption folk gjorde det her. Meget mere liv. Much more life. Much more. Det er din mom, der har fået mig. Fordi jeg er mere OP. Ja. Vi ved alle sammen godt, at dem, der har mere safty sauce indeni, de klarer sig meget bedre, ikke? Safty sauce. OP sauce, ikke? Oh, jeg har ikke så meget HP. Get away from me. Hvad skal jeg sige? Get away from me, you stupid. Stupid. Fuck's sake, altså. De skader fandme også meget, når de opstår. Hoi. Kom fucking med det. Så er det ikke med dig. Ja, det er det bare, eller? Så dumt det bare sådan en uge. Gå ikke med. Væk. Spæggy. Du skal fandme ikke brække på mig, altså. Det er sgu da en ny mob, som slet ikke er rigtigt, altså. Ny mob, som slet ikke er rigtigt. Jamen, den er sgu da meget med liv, den der. Jeg tror, fordi det er hard mode nu. Prøv at flex den altid der. Hvor er det der, eller hvad? Ja, flex det. Nu skal jeg lige have flex den på. Jeg skal lige have den på, jo, ikke? Fyre the fucking flex, man. Flex that shit, man. Sådan her. Man. Your world has been blessed with palladium. Okay. Jamen, fuck det. Lad os bare smadre dem alle sammen, altså.
Kan du smadre dem, eller kan du fjerne dem? Ja, mithril og sådan noget, ikke? Det er bare nye års, der er der nu. Bare sådan, bum, nu er der nye års. Flæk nogle flere, mand. Flæk nogle flere. Jamen, altså, du har jo ikke noget liv, din spasse. Hvad snakker du om? Der er masser af liv. Nå, de der wraith der, de er ikke så hyggelige. Den passer nu. Nå, vi skal også til at stoppe. Jeg håber, at den episode, hvis I gjorde, så skal like. Jeg ses bare i morgen tidlig. Samme tid, samme sted. I ro og mag.